Vi vil gerne i det følgende præsentere noget om teoretikeren Axel Honneth. Til at starte med, så vil vi gerne give lidt baggrundsviden omkring Axel Honneth. Han blev født i 1949 i Tyskland, og han studerede filosofi og sociologi i perioden fra 69 til 74 og underviste også flere forskellige steder i Tyskland. Han var derudover assistent for filosofen Jürgen Habermas, og Honneth han fungerede som professor i filosofi og senere i politisk filosofi, også i Tyskland. I 1996 der overtog han Habermas' professorat i socialfilosofi, og i 2001 der blev han ansat som direktør for på Instituttet for Socialforskning, og det var altså også i Frankfurt. Og det her sted, altså Frankfurt, det er jo så hjemsted for Frankfurterskolen og også centrum for den kritiske filosofi. Og Honneth han blev faktisk inspireret af mange forskellige teoretikere, men især blev han inspireret af grundlæggerne af den kritiske teori, hvor også Habermas han hører til. Honneth han står altså nu i spidsen for Frankfurterskolen og for den her kritiske teori, som igennem de sidste cirka 70 år løbende er blevet udviklet. Den her teori den tager altså udgangspunkt i en slags kombination af den marxistiske samfundsteori og i psykoanalytiske teorier om personlighedens udvikling. Formålet med teorien det er at finde frem til teorier, som kan være med til at frigøre mennesket. Honneths teorier er på den måde ikke endegyldige, men er nogen, der udvikler sig løbende gennem dialog med omverdenen. Nogle af Honneths centrale begreber det er blandt andet usynlighed og anerkendelse og uretsbevidsthed. Og i det følgende der vil vi kun komme ind på anerkendelsen, som er hans primære teori, kan man sige, hvor de andre to det er bare nogle begreber, der ligesom knytter sig til hans teori om anerkendelse. Anerkendelsesteorien den har de her 3 sfærer. Og den første, det er den private sfære. Og her der taler Honneth om den affektive eller den følelsesmæssige form for anerkendelse. Den her form for anerkendelse, den giver ifølge Honneth individet sådan en grundlæggende følelse af selvtillid. Og selvtilliden den er nødvendig, fordi den er en forudsætning for individets selvstændige deltagelse i det offentlige liv. Derudover så danner den følelsesmæssige anerkendelse også grobund for at indgå i et gensidigt forhold. Og den her sfære den adskiller sig fra de 2 andre, fordi den som anerkendelsesform er baseret på et mellemmenneskeligt forhold. Der opstår således et gensidigt anerkendelsesbehov. Men der er selvfølgelig også tilfælde, hvor den her form for anerkendelse den kan blive krænket. Og det kan den f.eks. igennem voldtægt eller tortur eller andre former for fysisk eller psykisk misbrug. Og de har jo alle at gøre med en slags indskrænkelse af individets handlefrihed. Honneth han har med sin egen ord kaldt den her form for krænkelse for den psykiske død. Og han taler om, at man her mister både sin selv- og sin omverdenstillid, og man reagerer med social skam. Derudover så er der den retslige sfære, og den beskrives som det, at vi ligesom grundlæggende har de samme samfundsmæssige rettigheder, og at vi også bliver anerkendt ud fra dem. Den retslige sfære bør være lovfæstet for alle individer, og den danner simpelthen grundlag for vores selvagtelse. Og her der kigger Honneth lidt til ham, George Mead, teoretikeren George Mead, og hans begreb om selvagtelse, fordi det er det, han betegner som det at have en positiv indstilling til sig selv. Og den her selvagtelse, den opstår, når man bliver anerkendt som en særlig del af et fællesskab. Man kan sige, at man bliver først som individ accepteret som del af et fællesskab, når man indordner sig de grundlæggende normer for, hvordan man agerer i forhold til hinanden. Hvis man ser på det moderne samfund, så foregår der ligesom sådan en kamp inden for den retslige sfære ifølge Honneth. Og det betyder, at forskellige grupper i samfundet, de forsøger at fremhæve deres egen livsstil.
Og da social værdsættelse også afhænger af indkomstfordeling, så vil det økonomiske aspekt også være væsentligt i den her anerkendelseskamp. Hvis et individ oplever, at dets rettigheder diskrimineres eller ignoreres, så vil det tage skade på den måde, at det så ikke udvikler sin selvrespekt. Den tredje sfære, det er den solidariske sfære, og den dækker blandt andet over de kulturelle, arbejdsmæssige og politiske fællesskaber, som vi indgår i. I de her fællesskaber, er der nogle fælles normer og værdier, som danner grundlag for individets selvværd. Og hvis man gennem social værdsættelse oplever en følelsesmæssig tillid, og at man ligesom kan præstere noget eller besidder nogle værdier, som fællesskabet finder værdifulde, så vil man opleve den her følelse af selvværd, eller det som Honneth han faktisk kalder selvværdsættelse. Og den her selvværdsættelse, den finder både sted på et følelsesmæssigt og et tankemæssigt niveau, og den skabes gennem handlinger. I det moderne samfund, der er de sociale relationer, der er det i de sociale relationer, at vi ligesom oplever den her gensidige værdsættelse, og det er en forudsætning for solidaritet. Og den her form for relation, den kræver til gengæld, at man også involverer sig følelsesmæssigt med hinanden. Der er inden for den her sfære en risiko for, at et individ kan tage skade ved, at nogen bliver anerkendt, og andre ikke bliver, eller i værste fald, at anerkendelse det faktisk sker på bekostning af andre. Der vil individet så ikke opleve, at dets færdigheder eller kunne, det bliver anerkendt. Og på den måde, der kan det så opleve at blive ydmyget eller føle sig ringeagtet. Og det vil medføre i sidste ende en manglende udvikling af selvværdet. De tre sfærer, de angiver samlet anerkendelsens form, og de er en anvisning for udviklingsmulighederne i samfundet. Alt i alt kan man sige, at den her teori om anerkendelse, den er opbygget af tre sfærer, og for at et individ ligesom kan udvikle sig positivt, så bør der foregå en anerkendelse inden for dem alle sammen. Og når man taler om, at et individ udvikler sig positivt, så taler man om, at individet det udvikler en identitet, som rummer både den her selvtillid, selvrespekt og selvværd. Og det er kun ifølge Honneth, er det kun igennem den her anerkendelse, at individet kan udvikle sin personlighed. Og det skal lige tilføjes, at de her tre sfærer, de ikke altid kan opfattes som statiske, da der også der er sådan nogle, altså der kan være nogle forskelle, for eksempel kulturelle eller historiske, der kan have en betydning. Hvis vi ser på denne her teori om anerkendelse i forhold til det at holde skole, altså hvordan den her teori den ligesom kan bruges i praksis, så påpeger Britta Nørgaard blandt andet, at den her teori den giver en teoretisk udredning for og også en nuancering af, hvad begrebet anerkendende relationer handler om. Og de her anerkendende relationer har der jo været talt om mange år inden for den pædagogiske verden, og hun synes ligesom, at den giver et teoretisk fundament for at tale om anerkendende relationer. Derudover så trækker hun også paralleller fra teorien og over til nogle andre populære begreber inden for folkeskolesammenhæng, blandt andet inklusion og rummelighed. Og vi synes også som kommende lærere, at det er en meget relevant teori at kende, fordi den understreger betydningen af det, ligesom af vigtigheden af at se de elever, vi har at gøre med i dagligdagen. Og her der taler vi jo ikke om ros, men om anerkendelse i form af at give den enkelte elev opmærksomhed, så han eller hun føler sig lyttet til og anerkendt.
Og derudover så har det også at gøre med at møde eleven der, hvor han eller hun er. Det giver en god basis for at udvikle et selvværd og en selvfølelse hos eleverne. Og her der gælder det også om for eksempel at inddrage eleverne i beslutninger og at vise, at deres mening også har en betydning. Ud fra Honneths teori og ud fra vores opfattelse er det generelt vigtigt at huske på, at menneskets identitet den skabes gennem samspillet med andre mennesker. Noget, der også er relevant i den her diskussion i forhold til anerkendelse og inklusion i skolen, så det er dem, som ikke føler sig anerkendt. For i grupper kan der jo altid være grupperinger, som for eksempel ikke føler sig inkluderet i fællesskabet, og derfor udviser en modstand mod resten af gruppen. Inden for det kunne man kalde en subkultur, kan der ud over det også foregå en anerkendelse af en adfærd og værdier, som er modstridende med den overordnede kultur. Og eksempler på det kan man se i praksis, for eksempel hos elever, som modarbejder skolens overordnede værdigrundlag. Og det kunne også være internt i en klasse, hvor en gruppe elever for eksempel kunne finde på at mobbe en lærer. Det kan der også foregå i andre forbindelser på skoler, for eksempel i forhold til lærer og ledelse. Hvis man ser på det i relation til konflikten i foråret, kan man tale om en stor gruppe af lærere, der for eksempel ikke føler sig anerkendt og inkluderet. Og i den forbindelse har der også udviklet sig, er vi sikre på, nogle grupperinger af lærere, som sandsynligvis kan finde på at modarbejde nogle af de ændringer, der kommer til at ske til næste skoleår. Og teorien her, den har selvfølgelig også haft en betydning for formålsparagrafen. Og der kan man blandt andet se et af de citater, vi har taget med her, som handler om, at skolen har til opgave at udvikle tillid til egne muligheder og baggrund for at tage stilling og handle. Og her der kan man helt klart se teoriens spor til Honneths teori. Og med udgangspunkt i Honneths teori om anerkendelse, der vil det være nødvendigt, at vi som lærer sørger for at anerkende eleverne, så de udvikler den her selvtillid, som igen er nødvendig for, at de overhovedet får tillid til dem selv og udvikler en tro på sig selv, som igen kan gøre, at de kan handle og fungere i et samfund. Og ifølge ham kan man sige, at så vil lærer slet ikke kunne forberede eleverne til de her ting, hvis som for eksempel at deltage som medborgere i et samfund, hvis vi ikke først har hjulpet dem til at finde troen på dem selv. Hvis vi så ser her til sidst på nogle af de kritikpunkter, kan man sige, som der kan være i forhold til den her teori, så et af elementerne, vi har set, det er i hvert fald i forhold til anerkendelse i praksis. Fordi selvom det er en nødvendighed med anerkendelse, så kan det også som lærer være en rigtig svær balancegang. Det kan være svært at vurdere, hvor meget anerkendelse et barn har behov for. Og som lærer, der ved vi, at mange børn, måske især i indskolingen, for eksempel har et stort behov for at fortælle og blive lyttet til. Og flere af dem har faktisk også et stort behov for fysisk kontakt. Og som lærer, der vil vi selvfølgelig gerne anerkende barnets behov, men der kommer naturligt til også at måtte være en grænse for, i hvor høj grad vi kan gøre det. På den måde så er det jo ikke altid muligt at opfylde alle børns behov for anerkendelse, og det kan derfor være en udfordring som lærer at vurdere, hvornår man kan tillade sig at afvise barnets ønske om anerkendelse. Og det kan faktisk også være rigtig svært, synes vi, at skelne imellem legitime og illegitime behov for anerkendelse. Og det kræver efter vores mening en meget høj grad af personlig vurdering og empati. I forlængelse af ovenstående, så kan man også fremhæve en anden udfordring, og det er i forhold til udvikling om større krav om opfyldelse af mål, som der ligesom er sket i samfundet. Der er kommet et større fokus på det faglige aspekt af undervisningen, og der er kommet større og større krav til kvaliteten af vores uddannelsessystem, og det har selvfølgelig skabt nogle forventninger til skolen og lærerne fra det omgivende samfund. Det betyder igen, at der stilles store krav til, at lærerne kan balancere det faglige indhold i undervisningen, og for eksempel elevernes krav om anerkendelse.